Velkommen ombord på Great Dane Airlines fly. Det er et moderne fly med plads til 118 passagerer, fordelt på to rækker på hver side og med komfortabel benplads. Sågar er der plads til en lidt længere fyr som mig med lange stænger. Ja, og man kan bestille mad ombord på flyet. Og det service-minded flypersonale sørger for en god rejseoplevelse. Som altid flyver vi fra Aalborg Lufthavn til et bredt udvalg af populære rejsemål i Tyrkiet, Grækenland og sommernyheden med i Aarhus. Så vi ses ombord.